Der er ild herovre, ja. Der er de også sat hønsene i gang. Ja. Og vi skal vente på dem. Ja. Så lige negle dem i hovedet. Så det bliver lidt garanteret, at de kommer herhen. Jo. De er spawnet i range. Og tager sig ud. Ja, vi sætter mere ild. Ups. What the hell? Slukket. Kan bare slå højt. Ja, kan du høre, at vi slår på slinger herinde nu? Ja. Prøv at de vejer over mig, ja. Ja, de vejer ud på vejen nu. Fint. Ja. Jeg sætter mig bare ind i buske, så kører jeg. Der sad en af kartet der, så jeg bliver nødt til at skyde. Ja, altså du fik en kæde på det. Så bare for resten hen. Løb lige sammen med ham, eller hvad? Nej. Okay, en t-shirt. Den spiller, det er en zombie. Det kan være en solo, der bare var super pyroman. Det kunne det jo godt være været, jo. Hørte du mere end en løb? Jeg synes, jeg hørte nogle løb et andet sted, men jeg ikke. Eller så skal det være, at I bare skal komme og se lidt til ham. Jeg op nu. Ja, hvis du har ild. Ja, jeg skal have ild. Det ligger der. Åh! Oh. Han var der. It's a shit. Ja, hvad er det? Åh, oh, ja. Oh, shit. Okay. Der var også en indenfor et eller andet sted. Ja, så ja. Der er også ikke den ene. Den ene var over ved bygningen. Jeg ved ikke hvor. Vi ved bygningen, der er det også. Han har en Winfield. Ja. Det kan godt være, han var indenfor. Hvad hedder det, Claus? Hvis du har det der ild der, den toast away. Jeg kan lige se, hvor fanden er den. Ja. Du. Vi kan lige gå. Lige der. Nej, man. Ja. Okay, der var lige... Var det en lille smule blind? It's fine! Camo-tøj. Det er Swift ammo. Ja. Eller har jeg lavet sig til? Ja. Den er der. Hvad? Men vi går bare ham der til at bevæge sig lidt. Nå, ind i bygningen. Var han i vinduet, eller hvad? Ja, hvor ja, han skød derfra. Ja. Rykke lidt fra mig. Ja. Så lige om granit og finde sådan en Hvor er du ham? Det tror jeg. Oppe i det der vindue, men ja. Jeg ved ikke, hvor han er længere. Nej. Ja. Jesus.
Det tog kun, at jeg fucking panik fucking potatoet en halv time. De der hunde der? Nej, det må bare være os, der har ramt. Det er bare hunde, der er bare kørt, ja. Bare lige være sikker på, at der ikke var helt holdet mere her. Nå. Jesus fucking Christ. I'm so ashamed. Please, yet, du ikke spectated mig. Du spectated mig kun til det første kæde, lige nu, right? Please. Please. Lad os bare sige det. Ja. I feel so horrible. Wow. Ej, altså, vil det ikke gøre mening. Medium life. Hello. Nothing. Really? Only 26? Just... 26? Guld. Eller... 100. Nå, ja, dollars. 26 dollars. Oh my goodness. Oh shit, jeg kunne sgu da så godt have givet jer en dodge, dog. I want a dodge. Why not? No. Does it look medium to you? Yeah! Fordi folk sad sniper efter os ind i fort, og Claus lå nede på jorden, og... I get that. Oh god. You are pretty fucked. Let's just say that.